Velkommen til Klinten. Et af Danmarks smukkest beliggende konferencecentre ved kanten af Østersøen, kun 60 minutter fra København. Vi tilbyder de nyeste faciliteter til alt inden for kurser, konferencer, møder og fester. Og vi skræddersyr præcis det forløb, I har brug for. Vores kunder er så tilfredse, at vi 11. år i træk er nomineret som Årets Konferencecenter, som vi har vundet 2 gange, og dermed er vi et af Danmarks 5 bedste konferencecentre. Hos os bliver der især lagt vægt på vores nærværende medarbejderstab, der yder den bedste service for jer. Allervigtigst handler det for os om glade gæster, og derfor har vi besluttet os for, at vi vil blande os på den gode måde. Jeg har arbejdet med uddannelse og konferencer i mere end 20 år, og det, der er altafgørende i valg af konferencested, det er den rette atmosfære. Her på Klinten er der en helt unik atmosfære. Det er et godt sted at være, og det er et godt sted at lære. En unik opdagelse her på Klinten er køkkenet. Det er noget helt specielt. Vi har ikke haft en deltager endnu, som ikke har sagt, at hvor er det skønt. Det hele er håndlavet, og det betyder noget. Jeg ved godt, at det selvfølgelig er menuen heroppe, der er vigtig, men for rigtig mange deltagere, så er det jo den samlede oplevelse, som betyder noget. Det vi får ud af at være her på Klinten, det er de helt optimale betingelser i forhold til et møde eller en konference. Vi har naturen. Ja, det kan ikke være ret meget bedre, end det er her overhovedet. Vi har konferencefaciliteter, AV-udstyr og et personale, der bare vil levere den bedst mulige service for at sikre, at det går som planlagt og bliver en succes. Vi tilbyder helt nyrenoverede gruppe- og mødefaciliteter med moderne AV-udstyr, der let kan betjenes af uøvede. Møde- og grupperummene ligger spredt ud over vores arkitekttegnede bebyggelse, så I kan være jer selv under hele opholdet. Vi har flere loungeområder, der indbyder til hygge og samvær med vand, frugt, friskbrygget kaffe og hjemme bag i pausen. Vil I motionere under opholdet, kan I træne i vores nye fitnesslokale, eller i omgivelserne, der er optimale til løbetræning, en frisk dukkert på stranden eller en vandretur. Klinten ligger i et unikt landskab, der er ideelt for gruppeaktiviteter som teambuilding. Vi har 58 dobbeltværelser, mange med en spektakulær udsigt ud over Østersøen og Rødvig Havn. Vores køkken er kendt for de lækre retter, der altid laves af årstidens friske råvarer, helt fra bunden. I kan kontakte os på telefon 56 50 68 00 eller på mail klinten@klinten.dk. Vi ser frem til at høre fra dig.